Anka Lantaus skulptur Somersault er en fantastisk skulptur at bevæge sig rundt om. Som man kan se, består den af to figurer, menneskelignende, men når man kommer tæt på, så ser man faktisk ret hurtigt, hvor forskellige de er. Den, som er nærmest her i billedet, ligner egentlig mere grene. Hovedet på menneskefiguren er skiftet ud med et dyrekranie, og fingre og tær forgrener sig ned i skovbunden eller ned i græsset og ud i naturen med nogle former, man kender derfra, fra buske og træer. Den tyske kunstner, som står bag Anka Lantau, hun er meget optaget, eller var meget optaget af det her steds historie som kursted. Og det har været afgørende for forskellige valg, hun tog i forbindelse med at lave skulpturen til netop det her sted, Skulpturparken ved Kunstcenter Silkeborg Bad. Hun har valgt den her hvide farve til sin skulptur som en slags reference til linned og håndklæder osv., som der har været store mængder i brug af på det gamle kurbad. Men endnu vigtigere end det, så selve motivet, det at det er en menneskekroppe her, som er i gang med en legende øvelse, en form for dans med benene i vejret. Det ligger også i skulpturens titel, en somersault, altså en salto mortale, en koldbytte, en reference til leg. Det er meget, meget væsentligt for kunstneren i forhold til at ligesom relatere til det oprindelige kursteds fokus på at bibringe mennesker en bedre både mental og fysisk helse med et ophold her på stedet. Som skulptur er det en meget nutidig udtryksform, hvor det er tydeligt, især når man kommer tæt på, hvad skulpturen er skabt af, hvordan gipsgase er blevet brugt til at vikle de her skulpturer op, og hvordan der er arbejdet ind i gipsen med spatel osv. Det skal man undre sig selv og kigge ganske tæt på. Den er stillet op her i 2010 med støtte fra både fonde og Silkeborg Bads venner og en almindelig offentlig indsamling.